Når vi tænker tilbage på opstarten omkring den reform, vi har haft på det kommunale område, så lød det meget flot i 2005. Kommunesammenlægningerne, de skulle føre til højere niveau, højere velfærd, bedre velfærd for borgerne ude omkring i det ganske land. Der var helt sikkert ikke tale om nedskæringer. Det har jeg hørt Lars Løkke udtale adskillige gange. Jeg kan sige, at vi var jo det, hvad de fleste af jer godt ved, der kommer her på Vestfyn. 6 forholdsvis fattige kommuner. Og da vi blev lagt sammen, så vedtog man i Folketinget, jamen 6 fattige, det er fordi minus et lige antal gange, det blev i matematikkens verden til plus. Det betød, at så valgte man at sige, nu er I blevet rige, nu fjerner vi 31 millioner fra jer. Det er gevinsten ved at blive slået sammen, udover at I for øvrigt selv kan få lov til at betale alle udgifterne til sammenlægningen. Det drejer sig for Ny Assens Kommune et beløb et eller andet sted mellem 50 og 70 millioner kroner foreløbig. Vi er som ikke færdige med at betale af på det. Alle ved godt, det har været svært at bevare åbningstider nok i børnehaverne, bevare ansatte nok osv. Men sådan spiller klaveret ikke, når man hedder Lars Løkke. Nej, det der var vigtigt, det var for at sige, at de 180 millioner kroner, de var låste. De skal bruges til skattelettelser ind i Odense. Det betyder i dag, at Odense er den kommune på Fyn, der ligger lavest, og er blandt de laveste kommuner i Danmark med henblik på kommuneskatten. De fik faktisk kun lov til at bruge jeg tror det var 45 millioner kroner på velfærd. Det betyder, at rent velfærdsmæssigt er Odense som ikke bedre stillet end Assens Kommune er i dag. Men skatten, den er godt og vel et par procent lavere, end den er herude på Vestfyn. Så kan man jo også bedre få råd til at købe nogle private ydelser, som jo også har været en del af det, man måske kunne opnå i den her kommunalreform, når man ser det fra de liberale partier side. Jeg er uddannet lærer, et af mine linjefag i historie. Derfor er det faktisk blevet en historisk ting efterhånden at snakke om det kommunale selvstyre, som Holger sagde var en af de ting, jeg skulle sige noget om. Det er der meget lidt tilbage af. Det er ikke særlig behageligt, når man er politiker, at man kun skal sidde og administrere andres beslutninger. Og så kan man sige, hvorfor er det blevet sådan med vores Folketing? Ja, med al ære respekt for Carsten, der jeg vil sige noget senere, så tror jeg, at det, der har udviklet sig til i Folketinget, det er i virkeligheden, at vi ikke længere har nogle folketingspolitikere. Vi har en masse, der føler, at de er sådan overkommunale bestyrelsesmedlemmer. Fordi jeg tror, de går og keder sig derinde. De har jo næsten ingenting, de kan bestemme over, fordi EU-lovgivningen træder jo ind foran den danske lovgivning på næsten alle områder. Og det vil sige, vores kære folketingsmedlemmer, i hvert fald dem i regeringen, støttet af Dansk Folkeparti, de er nødt til at finde på noget at lave, og hvad er så nemmere end at sige, vi vil gøre det, som de ikke kan finde ud af at gøre ude i kommunerne. Men de undlader at skulle sende pengene med. Det er lidt utilfredsstillende. Og det er blevet sådan, at man siger, ja, de kan ikke selv styre udgifterne derude. Det har de jo ret i, fordi udgifterne er jo væsentligt større end egentlig det, vi har penge til, eller have penge til, i hvert fald i forbindelse med sammenlægningen. Og hvad gør man så? Så lægger man et loft over. Sidste år måtte vi lade udgifterne stige med 0,8%, men samtidig så var der så mange krav, at vi i hvert fald i Assens Kommune havde behov for, bare for at bevare niveauet, der burde vi lade udgifterne stige med ca. 1,5-1,6%. Og det betyder jo så, at så bruger vi jo for mange, det bliver til et overforbrug. Man kigger ikke på, om der er nogle af de her kommuner, der er vækstkommuner. Og man kan sige, at i Assens har vi fået vedtaget nogle politikker, der åbenbart har været tiltalende for folk. Fordi vi er faktisk blevet ca. 2,5% flere indbyggere. Det er ikke lige med, at vi må bruge 2,5% flere penge på velfærd. Nej, vi må bruge de 0,8%. Og det vil jo sige, at når man skal yde velfærd for 2,5% flere indbyggere, og man kun må lade det stige med 0,8%, så skal man ikke være særlig matematisk minded for at regne ud til. Det må jo så betyde, at de her færre penge skal strække til nogle flere. Det er så i store træk lige med besparelser igen. Det ser ud til i øjeblikket, at den bundne opgave for budgettet, der hedder 09, er noget med, der skal skæres 35. Jeg gentager 35 millioner kroner væk på forbruget, det vil sige driften. Og da de store områder her, børnepasning, skolerne og de ældre, så hjælper det altså ikke noget, vi siger, at vi vil så ikke gøre noget ved vejene det kommende år. Det er dem, vi skal ind og kigge på. Det er ikke særlig behageligt. Derfor er jeg nødt til at sige til jer, når vi nu forhåbentlig om ikke så lang tid får et nyt folketingsvalg, så hjælper det altså ikke noget, man sidder og tænker, hvor er det dog herligt, det siger, nu kan vi igen få skattelettelser.
Det hjælper ikke noget, at man siger, at vi putter flere penge i lommerne på de rige, fordi det er jo det, de skattelettelser, der er kommet hit til at gå til. Fordi det betyder bare, at når man så kommer til kommunalvalget, så kan man ikke gardere sig ved at sige, så stemmer vi på nogle andre, for så sørger de nok for velfærden. Det holder ikke en meter. Vi må konstatere til folketingsvalget i Assens Kommune, blev der stemt meget borgerligt, og vi må også konstatere, at der så var kommunalvalg. Så valgte man jo at sige, jamen vi ønsker at give flertal til Socialdemokratiet, SF og de radikale. Det bør man klart også vælge at gøre til næste folketingsvalg. Ellers så vil vi komme til i de kommende år stå i samme situation, at kommunalpolitikerne de bliver de der spareeksperter, som det liberale folketingsflertal presser os til. Så jeg vil gerne sige igen her, set med de kommunale lidt pessimistiske øjne, det erkender jeg, vi skal have en ny regering, der arbejder for den jævne borger og for de forhold, vi gerne vil have ude i kommunerne. Så jeg kun sige nok en gang, når der er valg næste gang, stem nu i den rigtige side af salen, primært SF, så kunne det være rigtig godt. Vi må bare erkende, det er det ikke helt i øjeblikket. Tak for i dag.